Hej, velkommen til endnu et afsnit af MTV Music Television. Og i dag, der skal det handle om, jeg kan ikke helt udtale det, men det er et eller andet fucked up spil, sådan som vi spiller Unturned på Steam. Så det er det, jeg vil vise rundt i dag. Chokoladekiks. Jeg elsker søge chokoladekiks. I love it. Nå, vi skal have en deal eller et eller andet, og så skal vi køre sådan lidt rundt. Der er ikke lige nogen af mine venner, der gider lige nu. Jeg ved ikke sådan helt, hvad jeg skal... Jeg ved ikke, udtale det. Mickey Mouse. Nej. Altså, lave ting og sådan noget. Og som I kan se, så har jeg været inde tæt på en base. Der er noget heroppe. Der er en bil eller eller andet. Prøv at tjekke det ud. Oh shit. Shut up, motherfuckers. Det var sjovt. Dej. Lad. Skal vi lige se, om vi kan få... Yes. Hey. Wow, killing. Wow, killing, man. Die, motherfuckers! Anna-san. Og jeg hedder selvfølgelig Mickey Mouse. Ja, jeg er sav. Jeg hedder Mickey Mouse. Tomato. Jeg hedder Mickey Mouse. Ah, den kan vi ikke bruge til en skid. Der er nogle våben herinde. Dig. Farvel. Det var Mickey Mouse. Nej, jeg går en fucking et skud tilbage. Wee! Motorsav, magasin. Grim tøj. Åben. Ej, hvor næssigt, jeg har ikke en skid, mand. Retardo, møgunge. Nå, jeg har en bil. Der var ikke så meget benzin på. Så kører Mickey Mouse. Er den allerede gået i stykker, mand? Mickey Mouse, wee! Lad os køre den her vej. I'm beat. Mickey Mouse, Mickey Mouse, Mickey Mouse. Og der er en base derude. Vi tager over til havnen, og så derover, ikke også? Ja. Mickey Mouse. Og jeg hedder Mickey Mouse fra nu af. Nej, jeg er helt sikkert hedder Mickey Mouse. Døg. Mickey Mouse omringet! Mickey Mouse omringet! Mickey Mouse!
mouse er omringet. Gisp, min mouse er omringet. Herind. Min mouse er omringet. Min mouse er omringet. Det var ikke sjovt. Hvordan kommer jeg op igen? Hvad skal jeg se? Vi skal have noget at spise. Det der gør virkelig ondt med Mickey Mouse. Og jeg har den ondt. Hvorfor fuck brugte jeg ikke den? Hvad er det? Mickey Mouse? Mad. Piller. Piller er godt. Æblejuice. Og en sti. Nu skal Mickey Mouse lige kigge, hvor han skal gå til hen. Zombie. Og det er der, hvor det gik helt amok. Gisp! Dig. Du dræbte min mor. Min far! Du dræbte mit røvhul! Hvad er det? Pick up pigs? Det er her mursten. Spotlight? Nej. Hvad er der herinde? Der er ingen. Hvad med her? Pick up noget. Røvhul. Vi skal så meget flæk for den her lorte by. Nu er jeg meget sat til undsigt. Gisp!
nu skal Mikke Maus til at komme hjem. Mikke Maus skal til at komme hjem. Jeg skal over på basen. Mikke Maus. Mikke Maus. Homo. Udspringe med en fisse! Ej. Kom så tilbage, sige. Hvad er den fucking ikke? Jeg gider ikke have mere. Jeg tager ikke mere, må jeg sige. Jeg gider ikke have lortet. Fængsel. Du lige greb alle røvhullerne herover. Og her kommer man ind hen. Fanger! Åh, oh, du er for satan der. Fuck, der er mange! Fuck, der er mange! Skid her. Men det bandas, den kunne jeg godt lide. Nå, Mikke Maus han skrider igen. Thank you.
another Percy. Jeg ved, hvor vi skal hen i andre, hvis man kan. Jeg har ikke lavet så meget ting. Hvor er vi egentlig hen? Vi der. Tapas, der skal vi hen. Det er bare lige ud. Jeg ved ikke lige, hvor lang tid den her video kommer til at vare. Men jeg håber, I nyder med Mickey Mouse. Røvhul. Drop that shit, man. Tomato. Det her bedst kan vi også droppe. Jeg tror bare, vi går en lang tur, ikke? Nå, det var alt, hvad jeg havde for den her video. Vi ses YouTube. I må meget gerne like og surprise, eller abonnere og like, hvis I vil. Vi ses snart igen. Mickey Mouse og Andersen. Face YouTube!